til nyhederne. I øjeblikket har vi meget fokus på afgifterne på smøg og alkohol. Vi har fundet ud af, at de fleste, der bruger deres penge på alkohol og smøger, det er unge mellem 15 og 20 år. Elever vælger at bruge deres SU på alkohol og smøger. Vi har derfor været ude og undersøge sagen, og så har vi fundet 2 elever fra HHX i Slagelse, som fortæller, hvad de bruger deres penge på. Jeg har fået en ekspert på området med ind i studiet, som gerne vil forklare lidt om det økonomiske kredsløb. Så velkommen til Harry Singh. Mange tak. Giver det ikke mening, altså, hvis man fjerner afgiften på smøger, at jo flere, så bliver der solgt flere pakker smøger, og så tjener staten og smøgindustrien flere penge? Jo, det giver rigtig god mening, fordi hvis afgiften er mindre på en smøgpakke, så bliver der solgt flere smøger, og på den måde bliver indtægten større, og virksomhederne tjener flere penge. Det resulterer også, at den offentlige sektor tjener flere penge for hver pakke, der bliver købt. Men er det noget, kan det her påvirke husholdningen på nogen måde? Det kommer an på, om familien er ryger og drikker, fordi hvis de er det, så bruger de deres indtægter på at købe drikkelse og smøger. Kan det påvirke udlandet? Det kommer an på, hvis man, så mange danskere gør, så tager de til Tyskland og køber drikkelse og smøger der. Så det kommer hovedsageligt til at være udlandet, der kommer til at gavne af de indtægter. Og hvis det så kommer til at ske er sådan, at indtægten bliver lavere i Danmark, så kommer man til at tjene flere penge i Danmark. Og det resulterer så i, at der er ikke så mange, der tager til Tyskland. Så har vi haft en journalist ude og interviewe nogen, og de klip vil vi vise nu. Hej. Hej, Hvad hedder du? jeg hedder Christian. Og hvilken klasse går du i? Jeg går i anden ny. Ryger du? Ja, det gør jeg. Hvor mange penge bruger du på at ryge? Ingen. Jeg tager primært cigaretter fra andre. Okay. Og du får SU? Ja. Hvad bruger du din SU-penge på? Transport, fester og lidt tøj. Hvis afgiften var lav på smøger, hvordan ville det så påvirke dig? Overhovedet ikke. Hvordan ville det så påvirke dig, hvis den var høj? Du vil ikke påvirke mig. Fordi jeg ligesom, ja, jeg er så smøger fra andre. Okay. Køber du smøger i udlandet? Og hvorfor? Nej, det gør jeg ikke, fordi det er for langt væk. Okay. Tusind tak. Okay, så bare sig, du har SU. Sådan. Hej. Hej, Og hvad hedder du? jeg hedder Christine. Hvilken klasse går du i? Jeg går i anden ny. Drikker du øl? Ja, Hvor mange penge bruger du på øl? der kan godt ryge nogle 100 kroner der hver måned. Okay. Får du SU? Ja. Hvad bruger du dine SU-penge på? Fitness, fester, benzin, hvor vi får kørekort, ikke? Og Ja. tøj og sådan lidt. Måske. Hvis afgiften var lav på øl, hvordan ville det så påvirke dig? Altså, jeg elsker øl, så jeg vil nok bare blive ved med at købe det, ikke? Hvad så, hvis den var høj? Det er jeg faktisk ikke sikker på. Det kan godt være, at jeg ikke vil købe så mange så. Hvad bruger du din SU? Nå, køber du øl i udlandet, og hvorfor? Nej, det gør jeg ikke. Kun hvis jeg ikke skal ned til Tyskland for at købe slik, så kan det være, at jeg køber nogle øl med hjem, ikke? Men jeg tager sgu ikke til Tyskland. Jeg kan skal til fest. Okay, super. Tak for hjælpen.